Velkommen til vores lille film om de to græske guder og tvillinger, Apollon og Artemis. Da Leto skulle føde Zeus' børn, tog Hera alle lande og øer i ed på, at de ikke ville huse Leto, når hun skulle føde. Hera glemte dog at tage den lille ø Delos, og her blev Apollon og Artemis født. Og nu vil de præsentere sig selv. Jeg er Apollon, og jeg er Artemis. Vi er tvillinger, og vi er efterkommere af Zeus og hans elskerinde Leto. Som sagt, så er jeg Apollon. Jeg er den almægtige Gud, og min helligdag er den 7. i måneden. Mit kælenavn er Letoiden, og jeg er opkaldt efter min moder. Alle andre guder er opkaldt efter deres fader. Derfor er jeg helt speciel. Som sagt er jeg Artemis. Jeg er jagtens gudinde, en kysk sportskvinde, som er god med bue og pil. Jeg er månegudinde, og min bror Apollon er solguden. Jeg er en lille asiatisk gudinde. Og samtidig var jeg den første gud, som romerne begyndte at dyrke. Haha, der troede I lige, at jeg var en gudinde. Jeg forstår det godt med mit meget flotte hår, men jeg er blot en mand. For et par måneder siden nedlagde jeg en slange kaldet Python, også kaldet delfine, med mine pile. Når jeg er på jagt, nedlægger jeg kun de store dyr. Fordi jeg synes, det er synd for de drægtige hunder og de små hjælpeløse unger. Når det er sagt, kunne jeg aldrig nogensinde finde på at røre en hjort, da det er mit hellige og beskyttende dyr. Mine pile skaber pest og usynlig død. Jeg er selv rank, lysende, ædel og skønhedens ideal. Jeg skaber sundhed og trivsel. Ja, altså Apollon er jo sangens gud, men der tror jeg sgu guderne har taget fejl. For synge kan han i hvert fald ikke.